Ekven, boldbegavet Norman over til Davidson. Kampen en halv minut lige for det væk, for det er ret irriterende for spillerne. Randers mere direkte, som her. Han er stærk, Borgmassen, og kommer også ind foran Davidson der. Men han er altså med et målspark. Der spiller mere uden den store risiko. Her igen Esbjerg, der Bjarnason med det samme. Ja. Dybt, langt. Gør også med, at Randers hurtigt mister. Offside. Hvor det fejler 2-2. Det kan godt være, at Randers har haft et par gode muligheder, men Esbjerg har så sandelig også været tæt på. Det er det. Jeg synes, det er Esbjerg, der forsøger at være boldbesiddende. De forsøger at spille besnærende fodbold. Lykkes indimellem med det. Virker skarpest i det offensive. Og de to store muligheder. Og det Schwarz bliver på benene. Godt arbejde af Schwarz. Borgmassen. Den her, Schwarz. Tillægstid minimum for den her første halvleg. Og det er altså en kamp, der meget vel kan strække sig mere end 90 minutter, det her. Og der kan bænken altså nemt få betydning. Derfor det er jo ikke der, som du siger. Brathwaite, Smarterson har deres kvaliteter. Davidson fejlvurderer. Davidson, masser af plads. Davidson! En god redning fra Osted, som det han testede. Ja. Efter Jørgen Sparke, der bliver der altså ikke kommunikeret, hvem der har hvem. Prøv at se, hvor meget plads han får. Tambour, der glider en lille smule også. Fint spark og fantastisk redning af. Studie efter kampen. Efterdønningerne på kampen her. Kamper. På nogen måde opgivet ævret her. Tværtimod. Virkelig tanket. Ny inspiration. Specielt. Med masser af plads. Borgmassen kommer ind her. Bremses af Davidson. Dømte Brøndby FC København i søndags. Han er i form. Og vandt. Nikolaj Borgmassen er med i feltet. Også iler i en position bagerst. Jeg synes, det er lang tid at komme hjem, Esbjerg-spillerne. Boring vinder bolden. Bøjer op mod Davidson. Bøjer, heftig duel med Davidson. Der bliver ramt og bliver liggende. Tag om spillere, der giver sig fuldt ud. Ja.